Hej og velkommen til en lille kort seance, hvor jeg lige vil fortælle om et softwareprogram, der hedder Cam Studio, og hvad man kan bruge det til. Cam Studio, det er en skærmoptager, og den har downloadet fra nettet, den er gratis. Og så får jeg så lagt sådan en ikon ind her, når jeg dobbeltklikker, så får jeg så startet programmet. Og det er sådan set brugerfladen i selve programmet. Generelt så bruger jeg 3 knapper. Der er en optageknap, som er aktiveret nu, fordi jeg er i gang med at optage. Der er en pauseknap, hvor jeg kan holde kaffepause eller lige trække vejret eller et eller andet. Og så er der en stopklap. Når jeg er færdig med min optagelse, så trykker jeg her, og så vil den automatisk lære det som en videofilm. Cam Studio optager sådan set bare det, at man gør på computeren, og det vil sige, at man kan starte et program, hvis man for eksempel vil lave noget matematikundervisning, så kan man for eksempel starte GeoGebra, og så lave nogle forskellige øvelser for eleverne. Eleverne har så mulighed for at se den her film derhjemme for eksempel, hvor at man gennemgår et eller andet emne, og eleverne vil derved faktisk kunne gå i gang med opgaverne direkte over i skolen. Det er også det man kalder flipped classroom, altså hvor selve undervisningen den foregår derhjemme på computeren, og hvor lektierne, selve opgaverne, de så bliver lavet over i skolen. En anden god ting ved flipped classroom, det er jo at når man først har lavet sådan en videooptagelse, så har man den jo hele tiden, og den kan sådan set bare lægges på nettet, enten på hjemmeside eller YouTube eller noget andet, og så kan man jo se den igen og igen. Hvis der så for eksempel er noget man har svært ved at forstå, jamen så kan man afspille det flere gange. Det er også super til repetition for eksempel. Eller hvis nogle forældre gerne vil se, hvad er det for nogle ting, som eleverne de beskæftiger sig med, jamen altså så kan eleverne også vise videoen derhjemme. Der er også en anden smart feature ved Cam Studio, det er at man faktisk kan bruge videokameraer, og det kan jeg starte her. Sådan, og der er jeg, hej. Ja, så hvis der er et eller andet man skal vise eller noget andet, jamen så kan man simpelthen tænde kameraet og så vise det der nu skal vises. Så det er rimelig smart, synes jeg. Efter den her korte intro af Cam Studio og hvad man kan bruge det til, så vil jeg gerne lave et eksempel fra GeoGebra, hvor at jeg vil lave en optagelse, som jeg kunne forestille mig, man kunne bruge til undervisningsbrug. Men jeg stopper nu, og så vil I kunne se den video lige om et øjeblik. Hej.